Det er 20 år siden den første Star Trek-film havde premiere. Nu kommer den 9. i rækken. Vores anmelder så filmen med en vaskeægte science fiction-fan. I wish I had better news. Commander Data attacked us in the mission scout ship yesterday. Worf and I have decided to send in an assault team. Commander Worf and I are working on several tactical plans to save... Your android has turned dangerously violent. Captain. Nej, androiden er selvfølgelig ikke farlig, men der er gået noget galt, og derfor så opfører han sig helt anderledes, end han normalt gør. We are participating in the outright theft of a world. They were never meant to be immortal. Who the hell are we to determine the next course of evolution for this people? Radiation coming from the planet's rings continuously regenerates our genetic structure. Filmen handler om, at folk vil gøre utrolig meget for at blive unge og fortsætte med at være unge. Hvad er det ved de her science fiction film, og nu specifikt Star Trek, som du godt kan lide? Det er kanongod underholdning. Så er der fremtidsbudskabet. Vi har en fremtid som mennesker, som jeg også synes er et utrolig godt budskab i filmene. It is a holographic projection. Incomplete, I might add. Question is, why would anyone want to create one of our village? Andres Stær er faktisk så begejstret for Star Trek-filmene, at han for godt 2 år siden grundlagde en fanklub, der i dag tæller ca. 500 medlemmer. Han ved stort set alt om de første 8 film i serien, og om den 9. i rækken, siger han. Den har selvfølgelig nogle referencer tilbage til tidligere ting, der er sket, men den er også lavet så, at nybegyndere kan komme med. Hvad var det bedste ved den nye film her? Jeg synes, den blandede humor, og den blandede action, og den blandede handling utrolig godt. Og så vildt med instruktøren Jonathan Frakes. Det var en smuk, smuk film. If Picard or any of his people interfere, eliminate us. Okay, Data, what do you think we should do? Saddle up. Lock and load. André Stærs fanklub kan man finde på internettet, og den nye Star Trek kan ses i biografer over det ganske land fra på fredag. Så skal det dreje sig om det her, der hedder Star Trek, og så der har vi inviteret dig ind. Velkommen. Tak skal du have. André, og hvad er Dansk Trekkies forening for noget? Trekkies.dk er en forening for danske Star Trek-fans, altså det vil sige fans af tv-serien Star Trek. Okay. Og vi er omkring 500 mennesker i Danmark, der synes, at det er kanon godt. Men hvad er det, den der tv-serie, hvad er det lige, det er, det der Star Trek? Altså Star Trek er en tv-serie, der startede tilbage i 1966 med for eksempel ham der, Mr. Spock, okay. Og så var det Captain Kirk også. Og det har så siden udviklet sig til at blive 4 tv-serier, nu 9 biograffilm. Og det er jo kanon fed underholdning, og så er der en flyvende rumskib, ikke? I morgen aften er en ganske særlig aften for dem, som er medlem af Danmarks Trekkies-forening. Der er nemlig premiere på den 9. Star Trek-film, og der er altså dannet en hel forening af entusiastiske Star Trek-folk, som hedder, som sagt, Trekkies.dk. Jeg vil gerne sige godmorgen og velkommen til formanden for denne fanklub, André Stær. Godmorgen. Godmorgen. Og også godmorgen til Dorte Hansen, som er danmarksmester i Star Trek. Hvordan bliver man egentlig det, Dorte? Jo, vi startede i 1997 med at afvikle det første DM i Star Trek. Det er så en blanding af skriftlige spørgsmål, som består af videoklip, og så mundtlige spørgsmål, hvor det gælder om at svare først. Vi har så afviklet 2 DM, og jeg har vundet begge gange. Så du er dobbelt danmarksmester i Star Trek? Ja. Men fortæl mig så lige, André, også ignorant, og hvad er Star Trek egentlig for noget? Star Trek er en amerikansk science fiction serie, der startede tilbage i 1966 med det, man kalder i dag den originale serie. Og den har så siden udviklet sig, så der nu er 4 tv-serier, og der er i dag 9 film at tage af. Og Star Trek er science fiction, når det er allerbedst. Mm. Og hvordan er det så, når det er allerbedst? Jamen, så er der jo både en god historie i, hvor vi kan relatere til, hvad der sker lige nu i vores samfund, og hvor vi kan se rumskib, der flyver. Og selvfølgelig menneskelige relationer. Og det er måske en af de tv-serier, der gør det bedst. Mm. Og så er der som sagt premiere på den nye film i morgen, som hedder Insurrection.